Ej, så er jeg sgu kommet hjem fra festival. Virkelig godt snottet og ondt i halsen og det hele. Så det har været en pissegod festival. Og så kom jeg lige til at tænke på en ting, fordi der er noget, jeg har lært her på det sidste inde i Saxis, fordi der er sket rigtig meget inde i Saxis. Vi har lavet nogle store ændringer i vores strategi, og det har blandt andet betydet, at der er nogle folk, der er blevet opsagt. Og det har betydet, at vi kommer til at lave nogle store ændringer i vores forretningsmodel, den måde, vi driver forretningen på, den måde, vi tjener penge på i Saxis. Som forhåbentlig kommer til at gøre, at vi tjener flere penge selvfølgelig, og vi kan vokse, og vi kan begynde at komme til udlandet og sådan noget, sådan for alvor. Og noget af det, jeg har lært i hele den her proces her, det er, hvornår du ikke skal være i tvivl, har jeg lyst til at sige i virkeligheden. Det handler om det her med at være i tvivl, fordi tit du er i tvivl om nogle ting. Og så fortsætter du med at gå og gøre de ting, eller have den ansatte for eksempel. Selvom du i virkeligheden er i tvivl om, om det er det rigtige, men fordi du ikke ved det, fordi du ikke ved, om det vil være det rigtige at afskede i vedkommende for eksempel, og fyre en ansat, eller om det vil være det rigtige at ændre forretningsmodellen i en forretning for eksempel, så lader du være med at gøre det, og så bliver du ved med at gøre det, du hele tiden har gjort, indtil du ligesom føler dig lidt mere sikker på, om den her tvivl, du nu har, den også er rigtig. Og det er et eller andet sted, fordi man ikke stoler på sig selv nok. For man ved jo godt, hvis du er i tvivl, så ved du jo godt, at tingene ikke fungerer. Og det i virkeligheden, det jeg vil frem til, det er, at i virkeligheden, så er du aldrig rigtig i tvivl. Fordi hvis du er i tvivl, om noget fungerer, om en ansat fungerer, om en partner fungerer, om en forretningsmodel fungerer, om et produkt fungerer, om en kampagne fungerer. Hvis du er i tvivl, om det fungerer, så er det fordi, det ikke fungerer. Hvis det fungerer, så er du aldrig i tvivl. Og det er noget af det, der er gået op for mig her på det sidste, at jeg har fået sådan en mantra i mit hoved nu, jeg siger til mig selv, at hvis jeg er i tvivl, så betyder det nej. Hvis jeg er i tvivl om, at den her ansatte skal være ansat, så betyder det nej, den her ansatte skal ikke være ansat. Hvis jeg er i tvivl om, et produkt fungerer, så betyder det nej, så betyder det, at produktet fungerer ikke. Hvis jeg er i tvivl om, at jeg gør de rigtige ting for virksomheden, for eksempel, så betyder det nej, jeg gør ikke de rigtige ting for virksomheden. Så mit mantra op i hovedet nu er, at tvivl betyder nej. Tvivl betyder nej. Hvis du ikke er i tvivl, så er det et ja. Og du ved godt, hvornår du er sikker på noget, og hvornår du er i tvivl om noget. Men man bliver så hurtigt fanget i den der frygt for, jamen, jeg ved ikke, hvad jeg så skal gøre. Og det, jeg gør nu, virker i hvert fald en lille smule. Så indtil jeg er sikker på, hvad jeg skal gøre i stedet for, så vil jeg hellere blive ved med at gøre det, som ikke virker. I stedet for bare at prøve et eller andet nyt. Og jeg kan altså klart anbefale bare at prøve noget nyt, hvis du er i tvivl. Hvis du er i tvivl, så prøv en ny løsning. Hvis du er i tvivl, så virker tingene ikke. Og specielt med ansatte. Hvis du er i tvivl om, de fungerer, så fungerer de ikke, og så kommer de ikke til det. Og så er du nødt til at have ansat nogle andre. Så det var bare et lille hurtige råd her. Nu vil jeg gå op og arbejde lidt videre. Jeg har en masse ting, der har ligget og ventet på mig her efter festivalen. Jeg har haft 620 mails, jeg skulle igennem i dag, så der er lidt at se til. Men vi ses.